Ja, goddag til dyrenes verden. Vi starter først med at kigge på et pragteksempel. Det er dem, der godt. De har måske ikke så udviklede varmesystemer, så de holder så meget foran pejsen. De er venlige af natur, men bider ikke. Vi går straks videre og kigger på nogle af de lidt mere energiske eksempler. De står typisk foran musikken, kan godt lide at råbe lidt, kan måske godt lide at sige, hey du, vil du have en fed? Som man kan se på disse eksempler, kan de godt lide at klæde sig selv ud med forskellige genstande, eventuelt solbriller, selvom solen er gået ned og vi er indenfor. Det er jo ulækkert. Og vi går straks videre til nogle lidt mere underudviklede arter, som ikke er nået taleniveauet endnu. Følg med. Som I kan se, at det er et tidligt stadie. Vi vil straks vise jer mere i næste del af dyretidene. Det slukker mig. Ja.